Hvorfor springer den ikke over, så man ser den på den anden side? Hvis gør den der. Men nu går vi lige ud i køkkenet og ser, hvad der sker i køkkenet. Okay, nu Og det er Jane, vi kan se her i køkkenet. Og Kinka? Nej! Hvad laver I? Hvad laver I? Nej, nej, nej. Hvad laver I? Ikke nok. Hvad laver du, Kinka? Jamen, jeg er i gang med at filme jer. Jeg tager Hans Henrik i gang med at tænde op i pejsen. Oh. Nej, nej, Asbjørn. Nej, Asbjørn. Hvorfor siger du Asbjørn? Nå, det ser ud som om pigerne forsvandt. Men nu skal vi ind og se, om Hans Henrik har fået tændt op i pejsen. Jo, satans. Det ser ud som om, han er godt i gang med at tænde op i pejsen. Men vi har sådan lidt romantisk stemning hernede. Man må sige, at Hans Henrik er god til at diske op med hygge. Og Jane er lige gået herind nu, tror jeg. Au, det var selvfølgelig ikke særlig pænt sagt. Hvad? Nej, den gør den ikke. Nej. Hvilken røde knap? Der er ikke nogen røde knap, der lyser. Men vi skal lige se her, hvad vi får at spise. Vi får sådan en rigtig lækker anretning. Hvor er det kommer fra, Jane, det her? Hvor kommer det fra? Hvor kommer det fra, Jane? Hvorfor siger du, at jeg skal holde hvad? Hvad sagde du? Hvad, Jane? Hvad sagde du? Hvorfor står I derhen alle sammen? Jamen, hvad sagde du, Jane? Hvorfor står I derhen alle sammen? Jeg spurgte, hvor kom vores dessert fra? Det ved du godt. Hvad? Nå, det vil du ikke fortælle mig. Hvor kommer den fra, Jane? Kransekagehuset. Nej, den gør ikke, og den smager godt. Og det var bare for, at vi skal se, hvordan vi hygger her hos Hans Henrik. Ikke? Vi har det hele her. Mm. Jeg hygger ikke. Au, au, au. Ja, men fotografen må også gerne drikke lidt kaffe. Så. Nu snakker pjenne igen om tyk. Yeah. Det bliver ikke en almindelig cigaret, det der, gør det? Nej, det var tosterbarn. Hvad med Hans Henrik og Jane? De skal hygge os. Ja. Nu skal vi se, hvordan Hans Henrik og Jane er. Hygge sig. Nej. Gør den. Hvor sjovt. Ikke også? Jo. Hvad? Bliver du hjemme? Ja. Ah, nej, det passer jo ikke, Kinka. Jo. Hvorfor tror du, du bliver hjemme? Det er for gammel. Du er for gammel? Ja, jeg går i byen. Og hvor gammel er du? Ja, 18. Sommer? Hvad siger du? 18 sommer. Ja. Og her er pejsen, og næste gang vi ses, er det i byen. Ja. Nu den virker, Flamingo. Ja, så er vi kommet her ind til det nye saltlager, og jeg skal lige låse bilen, og der er ikke låst derovre. Sådan her. Ja, vi låser bilen. Okay, Hans Henrik, hvad er det så, der skal ske i aften? Vi skal en tur. Hvad hedder det? Saltlageret? Hvad hedder det rigtigt? Pumpestation.
Og så skal vi om her over i Øsknehallen. Hvad sker der der? Kvart i 12. Jamen, der skal vi over til Lisbeth, og så skal vi lige se et modeshow. Hvad hun skal have. Ja. Nej, men vi skal have en lille joint med til hende. Og så skal vi ind, og du har pressekort, og Lisbeth har lagt noget af døren til mig. Nå, i Porte, så jeg også kan komme ind og se modeshow. Danmarks Designskolens afgangsopgaver, eller sådan noget. Og nu er vi lige her ved festen. Ja. Og det er Janes søn, som har lavet. Kom så. Nej, du går ind. Du går først. Han siger, at han har fået stempel. Ja. Yeah. Hvor fedt, man. Det kan ikke blive meget mindre. Nej. Nå, men vi må se, hvad det er for en fest. Okay, vi skal op og købe noget i baren. Vi skal bede om noget til halsen. Jeg skal bare have noget ikke-alkoholisk. Noget ikke-alkoholisk dansk vand. Hvad er det? Ja, hvor er Viva? Viva, fortæl nu. Du skal sige, du skal fortælle, hvem din kæreste er. Min kæreste er hedder Mathias. Hallo. Ja, hallo. Og Mathias... Hun er til Vibe. Det er Vibe, det er din kæreste. Ja. Og er du lige kommet på besøg i dag? Ja, jeg kom i morse, faktisk. Ja. Hvorfra? Fra Stockholm. Ja. Og har du været i København tidligere? Ja. Ja, og hvem har du mødt tidligere i København? Ja, jeg har ikke mødt Jane. Ja. Men den er der. Men hende hvad? Jeg tror, det var det. Ja. Har du ikke fundet med mig? Må du ikke med mig? Nej, det er også det. Men nu lige for. Okay. Jeg kan ikke snakke svensk. Nej. Jeg kan snakke god dansk. God dansk, da. Ruller filmen nu, eller? Om filmen ruller? Ja. Ja, den ruller nu. Se bare det, jeg fylder jer. Ej, det er ikke en fan, han er. Hej, Suna. Hej, Suna. Hvor har I været henne? Hvad? Jeg lever med det. Jamen desværre er jeg nødt til at gå ned jeg skal gå ned i Øsknehallen nu. Så jeg kan ikke blive ved med at lave de billeder her. Så, og der vil de ikke filmes, og der vil de ikke. Og nu går jeg i Øsknehallen, så der kommer ikke flere billeder. But I want to.
Det er jo nødt til at spørge dig. Hvad synes du om det der? Hvad synes du om det? Okay. Ej, du har lovet ikke at slå mig igen. To, så I kan blive og se udstillinger, drikke fuld og forholdsvis beruset og spise mad, der er også en sandwich. Og det er altså meget godt. Og så vil jeg gerne lov til at takke Øksnehallen mange gange. Og tak til alle de mennesker, der har hjulpet og nærmest ikke fik set landskamp her forleden dag, fordi de havde så travlt med at sætte scene op. Og sidst men ikke mindst vil vi gerne se Gary og Sofie på scenen, fordi de skal op. Og det er altså dem, der har gjort det muligt. Det er dem, der ja, så skal vi også lige være lidt finkulturelle her i aften og se, hvad det er, Designskolen har lavet på produktlinjen. Og der kan vi jo se her blandt andet en taske, som har det speciale, den specielle egenskab, at den kan gå rundt omkring en cykelstang. Og det vil sige, at man kan cykle og have sin taske på stedet. Og det er jo dejligt, når de studerende får sådan nogle gode idéer. Og så her har vi så det, som alle designere ønsker. Det er at lave en genstand, som kan to ting. Det er dels en sækkevogn, og en stige, voilà, 2-1. Og nu går vi lige tilbage for at se, om Lisbeth hun er kommet op i baren. Så fandt jeg dig jo, Lisbeth. Spørgsmålet er, hvor vi skal gå hen. Ja, altså, vi skal vel ikke stå her hele dagen, eller hvad? Vi skal ud og ryge en lille joint. Kom. Ja, skal vi også lige have et billede af mig. Okay. Ja, kom, Lisbeth. Det er sådan en, man kan proppe ind hvor som helst i sin lomme. Men jeg er nødt til at tage nogle billeder, fordi vi er sammen med Hans Henrik og Jane. Og Kinga og jeg er sammen i aften, og jeg har lovet at filme aftenen. Og så er jeg lige gået over for sådan et dansested og kommet herover og set showet. Og nu, så har du filmet det? Nej, jeg filmede noget af det. Ikke det hele.
men den del, vi skal lige også have de her videoer her. Ja, var ikke heldig. Jamen, jeg havde også besluttet, det var til mig. Hvad? Jeg havde faktisk. Hvad gør vi, Lisbjørn? Skal vi tænde den her? Pludselig vil jeg få arbejde kl. 8 i morgen. Der var altså noget af det, der var ret godt. Hold kæft, hvor det svingede. Ja, det var det. Det var helt flot, jo. Ja, det var ret flot. Og det var flot, det laserlys der. Ja, det var skide flot, ikke? Jo. Det hele var flot. Det var dejligt. Og der var noget. Jeg var glad for nu, at du sagde, at jeg skulle komme. Jeg tænker, du kom. Men, jamen, det gjorde jeg jo. Det er det. Fysisk altså. Nå, nu skal jeg altså lige slukke. Hvad skal det? Det dokumenteres. Tak. Selv tak. Ja. Jamen, Nød den. Mm, jo, tak. Den dufter godt. Jamen, den er også dejlig. Ja. Var I inde og se det der show? Ja, det var godt. Okay. Ja, vi står lige her og ser på en rist. Og Lisbeth har fortalt mig, at alt regnvandet, det bliver samlet op. I de der riste? Under brostenene. Ja, under brostenene. Og at man inde i selve øskenehallen. Hvad sker der i selve øskenehallen? Hvordan bliver den varmet op? Altså opvarmningsmæssigt, det Flemming, kan jeg fortælle dig, at der er jordvarme. Ja. Som ligger under nogle sten, som i sin tid var skifertag på det her hus, da det fungerede som kvægtorv i starten af det her område. Det er alt sammen blevet pulveriseret, støbt i et eller andet mul, kvadratisk mul, og lagt som fliser i hallen. Under det er jordvarme. Under her, hvor vi står, savner vi regnvand. Ja. Og jeg bruger det så vi kan skylle vores toiletter ud. Ej, var det godt. Ja. Hvad siger du? Vi ses lige her. Okay. Trine, hvad sker der? Ja, der var jeg. Jeg har ledt efter dig. Jeg har ledt efter dig, og jeg blev så sur og irriteret, så jeg tænkte, hvorfor kommer du ikke, så jeg kan slå dig lidt? Men jeg vil ikke filmes mere. Nej, men du bliver ikke filmet særlig meget. Jeg skulle bare tale med dig. Jeg skal stille dig et spørgsmål. Nej, det var kun filmes, når jeg er nøje. Jamen, Trine, hvad synes du om showet? Jeg synes, det var dejligt. Jeg synes, det var meget. Ja, kunne du lide musikken? Ja, kunne lide det. Kunne du lide koreografien? Det er højt nok. Kunne lide lyset? Ja, kunne lide det. Og tøjet? Og tøjet stod rigtig flot tøjet. Ja, var noget, du specielt godt kunne lide? Ja, meget af det. Okay. Ej, det er min forstående. Det var en fed oplevelse at se den der, og det var her fra Øskenehallen. Og så går vi over til, hvad fanden hedder det, gamle Saldager. Så er jeg tilbage igen her hos de andre. Hvor har vi, hvor er Hans Henrik og Jane? Og der. Hvor er Hans Henrik? Hvor er Kinga? Hvor er Kinga henne? Hej Suna. Hej Mau. Så du må også have noget med, at der kommer andre ting ind. Du har det hele der plads. Hans Henrik, hvor er Kinga henne? Thank you.
siger du? Kinga, hvor har du været? Hvad har du lavet i aften? Ikke noget. Du har ikke lavet noget i aften? Jeg kan ikke snakke. Hvorfor kan du ikke snakke? Fordi jeg er charmeret. Nej, jeg er charmeret. Ja, men du kan godt sige, hvad du har lavet. Har du været ude at danse? Flemming. Jeg skal sige noget. Ja, hvad vil du jeg sige? Jeg kan godt lide dig, Flemming. Okay, tak i lige måde, Kinga. Okay, så du skal blive med dig. Hej, Asbjørn. Hej. Nå, du er også forvildet dig herinde. Nå, jamen... Jeg gik ikke målrette herinde. Du... Det er lige stjernen med, Scientolog-stjernen. Er det en Scientolog-stjerne? Nej, det holder ikke. Det mener du ikke. Jamen, hvad symboliserer den? Det er solovinger. Hvad symboliserer den? Det betyder bare, at jeg ved, hvad jeg snakker om. Og